Filmen. Ja. Emmerfilet. Hej. Hej. Emmerfilet. Og Søren, tag lige over. Hej. Hej Thomas. Hey, hey baby. I wanna know if you be my girl. Og så, ja, der har vi lige en af vores yndlingspister der. Den er bare dejlig. Så. Der er ikke så meget at sige. Ja, Bobis. Sætter du pause? Ja, jeg får kvisten. Kan vi vores egen foto maken? Kijk. Hej far. Hey! Ja. Yes! Sådan. Nu kører den. Ja. Så prøver vi. Ja. Hvor kører vi hen? Vi kører bare ned til Victor, ikke? Så prøver vi at køre lidt. Der. Stine, prøv at lægge dig lige i røven af mig.
Prøv at ligge der lige bag mig. Klar, lige bag mig. Hej skatter. Hvad? Ja. Ja, du siger bare ja. Okay, gider du så handsken af? Skal du så trykke på den? Vi ses. Det er smukt. Hvad? Sæt den ind mellem armen næste gang. Der er sne på den nu. Ja, ja. Bag til. Ja.
Fint, Thomas. Hvor er hun henne? Okay. Yeah. Hold kæft, det var hårdt. Styrer du? Hej, hej. Hej, skat. Christian? Thomas? Han har nok med. Lille pik her. Er det fint? Jo, den er fin. Ja. Hej, far. Hej, skat. Det er min bluse. Den er flot. Hvad lavede du der, Thomas? Lavede det meget. Christian? Hvad skal du hen? En øl mere. Ja, tak. Du har det. En halv. En halv. Hvordan du bliver, når du får en øl mere. Hold den i mund. Hej, Harry. Hej, I to. Hygge jer. Ja. Det var jeg her. Fint. Og jeg tog i stedet. Det værste ved det her. Er den i gang? Jeg kører. Drive, Christian. Yes. Tak, du kan bare have noget venter, ikke også? Kan I se noget? Nej.
Ich bin der Anton aus Tirol. Hej. Hvad er det, som vi har her? La. Flot. Det er godt. Er du glad? Ja. Jeg tror, at lyden bliver mega høj på den, når man snakker så tæt. Skal vi prøve at køre lidt foran dig, så du begrænser dig lidt? Så filmer du dig Ja, også, du. det var en god idé. Skal du begrænse dig mig, så skal du bag mig? Ja. I kan bare køre, jeg kommer nu. Det bliver spændende. Skal jeg tage det lidt? Det må du gerne. Min arm den er ved at blive lidt tung. Jeg skal nok komme dernede. Så kører vi bare. Ja. Det bliver spændende at se. Vi kører bare videre. Lige godt, Thomas. Hvad? Så kører lige foran mig i to. Så jeg kører nok bare sådan lidt Ja. bulter til bulter. Jeg vil tænke på at filme. Bare filme. Jeg havde den lige sådan her også. Er du klar? Det havde jeg. Jeg har fået det fra. Okay. Jeg skal lige prøve at lave noget. Kør! Jamen der. Er du klar?
skal øves det skidt. Du har en backflip. Ja, ja. Frontflip. Det hop skulle du lige ville have set før. Ja, det gik for hurtigt. Ja, det var fandme et godt hop. Du er mindre råd end Joachim. Stå den herinde. Goddag. Kan I holde til det? Hej. Peter. Så hvad skal I lige? Yeah. Hej Joachim. Ja. Fed. Ja.
Hun går det op bedre. Øj, vil du fortsætte, Christian? Vil du have den lidt? Ej, det var ikke så højt, Thomas. Du bukker dem bare selv, hvordan du vil have den, ikke? Er den i gang? Ja, det kører. Ja, men jeg har fandme gjort det højere før, synes jeg. Det er dig. Hvor kører vi ned igen, og så op igen? Jeg tager vi ikke bare den her nede? Jo. Til venstre? Jo. Hold til venstre. Okay. Hallo. Fed. Skal jeg stoppe den? Ja, det er lige nu. Her gør jeg. Nej, der mere. Nå ja, okay. Jeg har en kør. Den kører nu. Hej. Hej. Nu skal I på tur. Skal jeg køre hvad? Du kører bare ligesom helt oplæg. Du kører bare ligesom du vil. Jeg tror jeg. Film. Så filmer den. Hej. I dag er det fredag den 1. marts, og det er vores sidste dag i Kappel. Og det er kun Christian og jeg, der er afsted, fordi at Lars og børn er også afsted, Ulla. Men far og Thomas har mega tøvmænd og har voldbrækket sig hele morgenen. Men det er kun os, der kan. Det er for sjov. Det er for sjov, Ja. mand. Det er for Vi sjov. er ude og gå en tur med mor. Ja. Og i aften skal vi ud og spise. Ja. Et eller andet sted her i Kappel. Og så klokken 4 nat, der vender vi snuden zurück zu Dänemark. Så rykker den Danmark. Sådan her ser det ud fra vores liftdag. Og da vi har været op med den, så er vi hvad? Hvor langt op? 2200? 2800 meter op? Vi er for nogle Jeg kan meter ikke op. huske den første. Vi er mere end 10 meter op i hvert fald. Er vi mere? Vi er mere end 10 meter op. Ja. Det er rigtigt. Det var flot, det. I kan lige få lov til at stikke ud. Og den her vogn her, den er fra 1987. Ja. SOS. Det var det. Ses op på pisteren. Så er vi i gang. Kør! Ja.
der? Hjelm, rygskjold. Nej. Fair nok. Det har han stadig. Jeg har bare tænkt, at du gøre hele turen ned. Hey. Sådan kan det gå. Smart ass. Kom nu. Kør på helvede. Jeg kan ikke følge med dig i dag. Du er langsom. Ja. Jeg tænker, at du kører foran. Ja. Okay? Og så ligger du lige om bag mig i Ja, dag. ja. Og jeg prøver alt efter evne og du ved, Ja. køre så hurtigt jeg kan i dag. Ja. Lolala! Jeg væltede op. Nå, hun er med. Kører jeg for stærkt? Ah, det er da ikke med. Nå, så derfor er lidt ned. Guten Tag, Fräulein. Og der er så sehr hard. Det kan være sjovt. Vi er i gang. Ja, skal vi lige have folk her væk? Ja, jeg synes, det er en god idé. Jeg vil bare lige sige, at det er lidt et forsøg på at filme på en ny måde, så det er ikke sikkert, det går, men ja. Vi har 4 timer til det. Ja, så koste hvad det koste ved. Den skal i hus. Den skal i hus. På sigt. Sådan her. Action. Action. Jeg kører lige ud. Det gør du bare.
mand. Det kunne lige så godt være gået helt galt. Jordisk skispor. Jeg aner ikke, om jeg får dig med. Jeg kan slet ingenting se. Jeg er væltet, og det går rigtig godt. Er du væltet? Ja, ja. Christian er væltet. Ja, så vildt. Det var skispor. Jeg tror, det var dit. Nej, jeg tror, vi har 1,5 minut ned endnu. Ja. Er du Hvordan klar? føler du? Jeg føler, at det handler om at komme først, og ikke så meget teknik, så nu vil jeg prøve at køre lidt teknik. Ja, Okay. det er fint. Vi kommer. Skal vi stoppe? Okay. Her nok. Jeg kan ikke se hende. Hej. Det var mærkeligt stykke, det her, Christian. Ja. Lugter det der lort. Lort. Christina, hvad laver du? Jeg redigerer billeder. Så du lige og leger lidt med Jeg redigerer billeder. telefonen? Ja. Du er klar over, at der sidder andre folk her, ikke? Altså dig, eller hvad? Hvad tror du ikke, de tænker om det? De tænker, jeg er gået død. Men billedet bliver rigtig godt. Det er bare ikke godt nok. Og vi har fået Glühwein. Hvad for? Ich habe Glühwein Getrunken. Lærer. Og jeg skulle få en øl. Det er lang tid siden, jeg Und eine Stillwasser. Und es ist ganz teuer. 32. Det er lang tid siden, vil jeg bare lige se, at jeg har fået... 2,30. Redigere nogle billeder. Det er lang tid siden, jeg har fået øl dagen efter. Men det kan vi godt. Vi var lidt ude af fest i går. Det her har jeg brugt tiden på. Se. Det andet. Og det ser mega fedt ud. Ja, så det ikke spilder tid. Skål. Det er mega fedt, der på sig. Hvad? Ja, det ser virkelig godt ud. Det er smart. Det er godt. Se derude. Jeg tror kun, vi har fået hager med i det. Kameraet, det var lige vinklet lidt den forkerte vej.